Keto handler om at spise få kulhydrater. Så få som 20-30 gram kulhydrat per dag. Når du spiser så få kulhydrater, så sker der det, at din krop lægger sin forbrænding om og går fra at forbrænde kulhydrater som primær energi til at være fedtforbrændende. Din krop kommer i ketose, som det hedder, når den forbrænder fedt og ketonstoffer som energi i stedet for kulhydrat. Der er en masse fordele forbundet med at have en krop, der forbrænder fedt, hvis du spørger mig. Stabil blodsukker, stabil energi, og det, at du slipper for det her blodsukkerfald eller det her crash om eftermiddagen, hvor du bare pludselig inhalerer en hel pose slik. Men den vigtigste fordel i forhold til at gå ned i vægt er, at de her såkaldte ketonstoffer har en mild appetitdæmpende virkning. Det betyder, at du automatisk kommer til at spise mindre, fordi du er mindre sulten. Og når du spiser mindre, så lander din krop i kalorieunderskud. Og når du spiser færre kalorier, end du forbrænder, så går du ned i vægt. Og det gælder altså stadigvæk på keto. Vi ved, at det at spise mindre betyder, at din appetit øges. Det er derfor, det er så svært at gå ned i vægt. Men det sker faktisk ikke i samme grad på keto. Her kan du gå ned i vægt, uden at du behøver at gå og være sulten hele tiden. Og det er faktisk i al sin enkelhed, derfor keto er så effektivt til vægttab.